Hej, du udfører gravearbejde for N1, og vi vil med denne instruktionsvideo gerne klæde dig på til at hjælpe os med at overholde lovgivningen. N1 er en vital del af samfundets infrastruktur, og vores elnet har en stor rolle i den grønne omstilling. Vi har eneret til at drive elnet, som betyder, at vi får den bedste udnyttelse af elnettets kapacitet, da vi undgår parallelnet. For at erstatte den frie konkurrence, er vi i N1 underlagt en offentlig regulering, som sætter rammen for vores økonomi, adfærd og identitet. Alt sammen for at sikre, at vi ikke misbruger vores monopolstatus til at udføre diskriminerende adfærd. Reguleringen sætter retningslinjer for, hvad vi i N1 må i samspillet med andre virksomheder, herunder de selskaber, vi er i koncern med. N1 skal være funktionelt adskilt fra Nordlys. Groft sagt skal N1 og Nordlys agere som to forskellige virksomheder, og derfor har vi egen intern overvågning, der sikrer, at vi agerer inden for rammerne. Det påvirker alle, der arbejder for N1, og dermed også dig. Du skal derfor være opmærksom på følgende. Du må ikke favorisere bestemte selskaber. For eksempel må du ikke anbefale produkter fra Nordlys eller udlevere kontaktinfo på andre end din kontaktperson i N1. Du må ikke udlevere planer om N1's kommende aktiviteter. Du må ikke skabe tvivl om N1's særskilte identitet ved at blande N1 og Nordlys sammen. Nu vil vi vise dig nogle eksempler på situationer, hvor du skal være opmærksom og give dig gode råd til dit arbejdsliv. En borger vil gerne høre, om det er muligt at få en stikledning med i hullet eller grave ind til huset. Her kan du svare, at du løser en opgave for N1. Hvis borgeren har behov for nedgravning af stikledning, skal der laves en særskilt aftale om det direkte med borgeren eller en elinstallatør. Du skal i øvrigt være opmærksom på kravene til nedlægning af ledninger i jord. Om morgenen bliver du kontaktet af en ledningsejer på Villavejen, hvor du graver for N1. Det lokale vandværk vil høre, om det er muligt at få et vandrør med i hullet. Her kan du svare, at vandværket skal kontakte den ledningsejer, som koordinerer opgaven. På den måde sikrer du, at en eventuel sammengravning koordineres korrekt, og at alle ledningsejere betaler sin del af omkostningerne. Senere på dagen vil en anden borger høre, om du kan anbefale en god elleverandør. Her kan du svare, at du ikke må anbefale en bestemt, men at borgeren kan finde en elleverandør på elpris.dk. En nysgerrig borger henviser til et orange plastikrør i hullet og vil høre, hvornår det er muligt at få en fiberforbindelse. Det kan og skal du ikke svare på. Når borgeren siger, at du har et fiberrør i hullet, kan du oplyse, hvem der ejer fiberrøret, men du må ikke udlevere kontaktoplysninger. Du skal nemlig tænke på kravene om adskillelse mellem N1 og Nordlys. Du har nu fået eksempler på, hvad du skal være opmærksom på, når du arbejder for N1, og hvad du kan gøre i forskellige situationer. I N1 gør vi vores bedste for at overholde reglerne, og det håber vi også, du gør. Hvis du har spørgsmål, er du altid velkommen til at skrive til os på internovervågning@n1.dk. Tak for din opmærksomhed.